Folk siger, det er bare mig, der gør det hele næsten. Wait, I'm not turning now, am I? I'll drink to your death! Det lægger her meget. Den stikker for svært. Jeg har ikke lige lagt mærke til, at den stikker. What? Is break time over now? Ja, jeg har 4. No touchy! I have issues! Lad være at tage den. Nice timing! Okay, hundene kommer ikke op nu. This is lighter than a feather, but more than twice as deadly. Jo, de kan. Ralle, kom ned i det rum, hvor vi er. Ralle! Nej, det er fordi, det optager. Hvad? Ja, jeg kommer. Okay, lad bare komme hen til ham, han har shotgun, han kan sagtens klare den. No one caring about my lack of ammo! It is happy hour! Lucky bone-sucking maggot horse. They're really gonna pay now. Nu skal vi knife den, okay? Eller nu skal vi videre, hedder det. Vi skal... Ja, vi skal helt ind til kassen. Eller helt ind til... Power. Okay, jeg kommer hen til dig nu. Ralle, bare kom. Ralle, kom nu! Kom nu, inden du dør, Ralle, bag dig! Ralle, kom så! Siger du det, mand? Jeg er omringet. He can't sip from his bottle anymore! Ja, det er jeg også. Maybe I have time for... Så du ikke, hvor meget du omringet, Ralle?